Hej, vi kører Black Weekend her i Bike World Silkeborg. Det bliver en kæmpemæssig prisfest, og ved du hvad? Du er inviteret. Prøv at følge med her. Hele børneafdelingen er nedsat, og ved du hvad? Du får 30% på alle vores fede løbehjul. Og ved du hvad? Alle vores hjelme, de er sat ned. Du kan spejle op til 70%. Og når vores kæmpe udvalgte tilbehør er også nedsat. Alle vores sko er også med. Nyheder minus 20% og rester minus 50%. Hold lige se! Skal du også se smart ud, så kører vi minimum 30% på alt vores lækre syltetøj. Og drøjer du med rumpen, så er priserne skrumpen. Og cykelbriller, der kører vi minus 30%. Det var det, jeg havde til dig. Ved du hvad, vi glæder os til at se dig til vores Black Weekend her i butikken. Og ved du hvad, vi sætter det hele ned. Vi ses.